Hvor er den sød. Jeg tror heller ikke, den er så god til at spise min kjole. Nej. Men den er da nuttet. Den er vildt nuttet. Der var også et eller andet sted, hvor der var kaniner. Ja, det ved jeg. Men man må ikke løfte dem, men hvis de sidder selv på jorden, må man gerne have dem. Ja. Nej, nu kommer den op på mig. Hvor er den sød. Så spiser den bare min trøje. En lille bandit. Ja. Hvor er den sød. Travlt optaget i hvert fald. Men kan jeg bare ikke lade den her være? Den er alt for sød. Jeg tror, den her trøje skal vaskes. Hvis vi skal nå at se noget mere, så skal vi nok gøre det nu. Mm.